første, jeg foretager mig i det øjeblik, når jeg kommer ud og skal efterse en vaskemaskine, det er, at jeg tager toppladen af, og jeg kigger ned de forskellige steder og ser, hvordan det ser ud. Derefter kan jeg foretage forskellige funktionsprøvninger af maskinen, for at se, hvordan det hele det kører rundt. Hvis jeg kommer ud for en kunde og spørger mig, om det kan svare sig at reparere denne her maskine, hvis den er 10 år gammel, så er der jo stor sandsynlighed for, at det ikke kan svare sig. Det bliver alt for dyrt i forhold til, hvad en ny den koster i dag. Man får rigtig mange fordele ved at skifte til en ny. Der sker jo en vældig udvikling. De nye maskiner har den fordel i forhold til ældre maskiner, det er, at de kan bedre styre processerne. Og det vil så sige, at man får en bedre økonomi, både med vand og med el. De 3 mest almindelige ting, som går i stykker på en vaskemaskine, som er 10 år gammel, er et hovedleje, en motorstyring og en programvælger. Typisk ved et hovedleje, det ligger jeg med sted mellem måske 5 til 7.000 kroner, alt afhængig af, hvilken størrelse maskine vi snakker om. Hvis det er motorstyring, vi snakker om, så er det også i stedet mellem 6 og 7.000 kroner, endda måske dyrere. Programvælgeren er også i stedet mellem 6 og 7.000 kroner. Der er helt klart store økonomiske fordele ved at få en ny maskine i dag.